har vi en fin stukket slis hele vejen rundt. Vi skal lige have et enkelt pres med strygejernet her. Så er vi klar til at skal have syet kinakraven. Og jeg har valgt at sætte en fliseline på, en tynd fliseline, der hedder H180. Til gengæld har jeg valgt at sætte på begge kravdele. Det er sådan lidt et valg efter, om hvor kraftigt stoffet er, om man vil have kun på den ene krav eller på begge kravdele. Men her skal kinakraven jo stå alene, der kommer ikke nogen flip på. Så det må godt være sådan rimelig fast i udtrykket. Og jeg lægger de to kravdele sammen og skal sy den sammen her i rundingen og herned til. Der er nogen, der har lidt udfordringer med at sy en runding ens fra to forskellige vinkler. Og hvis man vil hjælpe sig selv, så tegner man simpelthen lige sømmerummet op med en forsvindingstus, så man har en streg at følge. Og der er jo en centimeter sømmerum lagt til. Og her i sådan en runding, der bruger jeg også meget det med at stoppe med nålen nede og vende i små bløde ryg. Så er det op at have fat i strygejernet og få flækket sømmen her fra hinanden. Presset sømmen flad hele vejen igennem. Kommer tilbage om et øjeblik. Så er kraven presset. Ligger fin glat hele vejen rundt. Her indvendigt har jeg klippet sømmerummet helt ned her i rundingen. Ved at klippe det helt ned, så får man en jævn runding. Nogle foreslår, at man klipper hakker, men der synes jeg, at man kan se sådan en markering af hver spids af hver hak, så man får ikke så jævn en runding, som når man som her klipper sømmerummet helt ned. Og igen, når vi har fået kraven syet på, så kommer her også en kantstikning udvendig, som hjælper med at holde på det her tynde, fine sømmerum. Fliselinen gør selvfølgelig også sit til at fixere travlerne her. Så nu har vi kraven klar til at blive syet på. Så skal vi have kraven placeret helt ude ved slisen, og jeg har vrangen op på mit forstykke og retten ned på den kraven, og det er kun det ene lag, jeg syr i. Sliskanten, den skal simpelthen ligge lige op af sømmerummet på kraven, og jeg vipper sømmerummet den vej ud af, så jeg ikke får sådan en høj kant, og så ligger sliskanten helt ud til sømmerummet her. Og så ind under, og så starter vi med en centimeter ind her. Tillad at bruge knappenåle. Sådan her. Og så har jeg min pasmærker heromme i nakken med et hak og et hak, der skal passe sammen. Og så fordeler vi halsudskæringen til. Og halsudskæringen kan godt lige være en anelse større, fordi der er jo ingen fliseline på her. Og så er der altså en at arbejde med det, der hedder holdning. Altså læg fingrene og så lige skub stoffet en ganske lille smule sammen her med fingrene. Ikke noget med, at vi skal lave rynker eller noget som helst, men man kan lige lave den lille holdning. Og husk, sømmerummet på skulderen, det skal vende ud på forstykket. Og vi har her hak på hak. Og så går det over mod den anden forkant, og jeg gør det samme her, vender sømmerummet i kraven den vej og lægger sliskanten til helt herude. Og som sagt, det er tilladt med knappe nåle.
sømmerummet, altså ud mod den anden kravben her. Og helt ude ved sømmen hæfter vi her. Helt ud til kanten her, så når vi bukker rundt, så er slissen helt ude ved kravekanten. Og det samme gælder herovre, hvor vi startede. Og det er altså vigtigt, lige den der lille fif her med at vende sømmerummet ud i kraven, så ikke vi har sådan en kæmpe knot at starte på. Sådan her. Så skal vi have lavet vores stikning, som skal holde sammen på hele kraven. Og der starter vi simpelthen midt bag. Så vi har et jævnt og et pænt stykke at lave en start og en slut. I stedet for at starte herude, hvor vi ved, vi har lidt noget knotværk, jamen så har vi en god måde for at få en pæn start og afslutning på stikningen her. Og jeg vipper sømmen op i kraven, og så skal vi vippe sømmerummet ned på den kravdel, der ikke er syet fast endnu. Sådan her. Og så er tanken jo, at man lige præcis, nu er det ikke nemt at se med den her mønstrede stof, men jeg skal lige præcis dække den søm, jeg har syet på først. Den må ikke være synlig. Og så laver jeg stikningen her henover. Og vi starter altså nede i bunden af kraven, så hvor vi syer sømmene sammen, så sømmerummet bliver lukket ind i kraven. Og jeg trækker sådan lidt ud i mit stof her, så jeg er sikker på, at jeg ikke kommer til at danne en fold ind i kinakraven her. Og det er lidt noget nullerværk, men tag bare til tilrettelæg små stykker af gangen. Lad være med at sidde og prøve at folde hele kraven på én gang. Simpelthen tag det 5 cm frem hver gang. Og når vi nærmer os her ved slissen, jamen så retter jeg det lige ud igen for at få foldet mit sømmerum på plads. Og vipper op her. Sådan her. Og igen herude i spidsen, super rart at kan bruge funktionen med at holde med nålen nede. Sådan der. Shup, så drejer vi lige rundt her. Og nu synes jeg egentlig, at jeg sidder med alt stoffet på den forkerte side, så jeg tager lige hele turen rundt og får lagt stoffet herind. Og nu syr vi så den øverste stikning hen over kraven. Og lige et godt stykke før vi når hen til samlingen af slissen, så får jeg lige tilrettelagt min sømmerum igen her. Vippet rundt. Stop med nålen nede. Og så er vi så hen på vej mod vores midtbag mærker igen. Men det er helt klart en hjælp at have fliseline på begge kravestykkerne. Det gør, at de har, hvad kan man sige, samme evne, at den ene ikke er mere fast end den anden. Og så kommer vi hen og møder stikningen, hvor vi startede, og lige et lille overfald, og så klipper vi tråden. Og så har vi her
en fin kinakrave, slutter pænt til her foran i begge sider. Så fik vi krave og slis på. Den skal selvfølgelig lige op og have et pres. Indvendigt her har vi også en stikning, som ligger helt tæt på kanten og holder sømmene på plads. Så er vi klar til at få lagt tunikaen op. Fordi den har de her fine buer, så laver jeg altså oplægningen, inden jeg syr sidesømmene sammen. Og når man har noget, der runder, så skal man ikke bukke ret meget. Fordi jo mere vi bukker op, jo mere overskud har vi i sømmerummet. Så jeg laver simpelthen bare en ganske smal ombuk, sådan lige en god centimeters ombuk. Og lad os lige få snuret væk her. For det er meningen, at sømmen skal ryge med herind. Hvis jeg havde satset på at få den med herop, jamen så ville jeg med det samme skabe problemer for mig selv for det efterfølgende hernedad. Så lad sømmen få den vinkel ind her, så har vi noget mere evne, når vi skal herned i rundingen. Og jeg bruger sådan set min trykfod som styr til at angive bredden af sømmen. Så er vi klar til at få syet sidesømmene, og det er jo sådan en flagermusærm, så det er jo ærme og sidesømme på én gang. Hernede i bunden har vi en søm, der er færdig, altså den er jo lagt op. Så det er vigtigt, at vi får tingene til at passe hernede i bunden. Så jeg starter her, og jeg starter simpelthen med at overlock ned mod kanten, så jeg kan få min overlock-søm hæftet. Og det vil sige, at jeg starter sådan cirka 5 cm fra den nederste kant. Og kører ind. Og jeg har styr på, at mine kanter de ligger lige over hinanden her. Kører jeg lige nedover, og lige så snart min nåle er lige ud over kanten, gentager jeg lige håndhjulet til hjælp her for at styre mig helt præcis ind. Så løfter jeg trykfoden, trækker en lille smule bagud og vender hele sømmen. Skal lige have den vreden rundt her under trykfoden. Og så er vi klar til at sy opad igen. Igen, hvis man får en lille lykke herinde, så er det lige at stramme op i tråden. Shup, sådan der. Og så kører jeg altså hen over min overlock. Det første stykke her er meget påpasselig med ikke at få kniven til at skære overlocken i stykker. Det kommer jeg til her, men der kommer den nye overlock jo og holder fast på det. Sådan der. Og så er det simpelthen at køre sidesømmen helt ud til ærmet. Sådan, så har vi kørt hele sidesømmen, og vi fik en fin start på sømmen her. Så det gentager vi lige den anden side. Så har vi ærmestykkerne her, som vi syede på symaskinen med denne her lille buefasong. Og jeg har presset sømmene fra hinanden. Og så skal jeg lige have dem vendt, og der går jeg simpelthen ind lige og tager det her papegøjenæb-skreb her med tommeltotten og hvad er det her, pegefingeren. Pegefingeren heroppe i og tommeltotten ned på, og så kan jeg simpelthen presse sømmen ned, så jeg ved, at jeg får vendt lige præcis i spidsen her. Jeg venter med at presse det her op, til jeg har sygt det på. Det er ærgerligt, hvis der er noget, der ikke lige falder helt på plads, at man så har en pressefold, der vil sno lidt den ene eller den anden vej. Så det gør vi, efter vi har sygt ærmekanterne på. Så har vi ærmegabsåbningen her, og det her er skuldersømmen, og det her det er ærmesidesømmen. Så jeg skal have sømmen hernede ved ærmesidesømmen. Så jeg lægger opslagskanten ind i ærmet her. Sådan der. Og så syr vi hele vejen rundt igennem alle tre lag. Husk igen her på, hvad vej du har presset sømmene, hvis det er ind på forstykket, eller det er ind på forstykket, jamen så skal de også vende den vej hernede, hvor vi syr ærmet på.
kommer vi hele vejen rundt. Sådan her. Og så har vi en ærmebelægning på. Sådan. Så skal vi op og have presset først sømmene den vej ind, og bagefter presset ombukket på den måde her. Jeg syr lige den anden kant på først. Så fik jeg afsluttet ærmekanterne med en gang pres og et ombuk her. Og så er det faktisk færdig. Fine tunika, skråstreg skjorte, kjole, som er til at have med at gøre. Følg fifne og kom godt i mål. God fornøjelse.